Vi fra Piratgruppen erklærer hermed at have taget originalmasteren på spillefilmen Vinnie og Karina The Movie. Vinnie og Karina er folkets eje, og derfor skal deres film være folkets. Piratgruppen viser hele filmen, alle 90 minutter, gratis for folket mandag den 22. marts kl. 20.00 på YouTube. Som bevis for, at vi er i stand til at vise filmen, viser vi et klip, som ikke er vist før. Vi ses på mandag kl. 20.00 på YouTube. Vinnie og Karina frit. Vinnie og Karina frit! Hej tøser. Jeg hedder Julie. Jeg er i gang med at lave noget herovre for DR2. Nå, tillykke. I dag er det Julias fødselsdag. Lad nu være, man. Hun skulle ikke fødselsdag rigtigt, mand. Det skulle da erotisk ment. Jeg tænkte på, har I lyst til at komme over og være med? Jeg tænkte på, om du har lyst til at æde en stor, fed pik med løg. Nej. Man tænker sarte kælling, ikke?